Bøvler du også med en sød tand? Jeg hedder Mia, jeg er kostvejleder i Boxlife, og jeg ved godt, at den søde tand kan være en stor udfordring på rejsen mod at opnå større sundhed og bedre velvære. At finde den her balance mellem at tilfredsstille den søde tand og stadig have en sund livsstil kan være svært, men her kommer der 2 tips, du måske kan bruge. Nummer 1. Hold dig hydreret. Dehydrering kan nogle gange blive opfattet som sukkertrang. Så hold dig selv hydreret ved at drikke regelmæssigt og have hele tiden din flaske vand stående ved siden af dig. Det kan godt være, at det er noget, der virker trivielt, men det er altså også noget, der virker. Hvis du synes, det er mega kedeligt at drikke vand, så prøv at gøre det sjovt. Prøv at have en fed drikkedunk, prøv at drikke iskoldt vand, prøv at tilføje noget brus, måske drikke noget koldt te, og så en gang imellem drikke noget sukkerfri saftevand. Tip nummer 2. Sørg for, at du rent faktisk har spist det, du skal i løbet af dagen. En sukkertrang kan føles meget overvældende, men prøv lige at tænke tilbage, om du rent faktisk har fået spist jævnt i løbet af dagen. Indimellem kan det føles som om, at man ikke kan komme videre, hvis ikke man spiser noget sukker. Men prøv lige at spise noget rigtig mad først, og sikre dig, at du ikke rent faktisk bare er sulten. Derefter kan du prøve med et sundere alternativ. Det kunne fx være noget yoghurt med noget topping, eller frugt, eller andet, der sådan er sødt, men også er fiberholdigt og rent faktisk giver lidt mæthed. Husk, at sundhed og velvære er en holistisk proces, og du skal have dig selv med i den. Så det er selvfølgelig okay at spise søde sager, men det skal være for de rigtige grunde, og det skal være med nydelse. En lille snack indimellem, blandet med en masse sunde sager, så bevarer du balancen. Hvis du har brug for støtte og hjælp på din rejse, så er jeg her for dig. Udfyld formularen på vores hjemmeside og kom til et gratis uforpligtende møde, eller du kan booke en tid hos mig via det her link i videoen.